Okay, jeg har allerede lavet en video med det her, men den gik galt, og det her det er en Skyros inde på noget Hypixel, og der står det er nyt, så. Men jeg har spillet det lidt, faktisk meget, men jeg spillede lidt mega mode. Der er der 5 hver time, og så, som I kan se, så lægger det meget. Så det er og der kommer også nogle andre ting til, at jeg lige skal spille. Så ja. Det der er bare lige. Vi er i en jungle. Vi er i en jungle. MVP. Jeg får den derovre. Sådan der. Okay, vi får det her, vi får det her, vi får det her, vi får ildmodstand. Nej, ikke stjæl alle tingene. Ikke stjæl alle tingene. Vi lader det stjæle læs det. De ting, vi fik. Så har jeg en jernhjelm. Meget godt, men what? Ja, vi skal prøve en gang mere. Det var jo mega irriterende. Jeg står bare lige skal have den første kiste så. God tip, altid gå ned i en grotte, når du skal fikse ting. Nu har jeg prøvet en sandmode med team, så lad os se, hvem vi bliver med. Mange. Det er good Karim. Nice. Jeg tager den her. Er han AFK? Okay, han er AFK. Jeg troede, han var AFK. Det er lang. Sådan, så kan jeg ikke spille. What a spot. Not. Nej. Snebold. Jeg prøver lige at få nogle ting. Og man giver os den her. Guldhjelm med beskyttelse 1. Her liv, for ellers dræber de os godt nok. Men her vores teammate. Det er en bejle vores boks. Upsi. Godt hop. God tip. Have en god marker. Ja, jeg tror så en.
Nej. Det her, det var en for en gang skyld fair. Der kommer mange gange hacker og sådan. Men nu er det tid til at spille noget, der hedder Boot Battle. Og jeg tror, jeg sikkert, at I kender. Så lad os spille det. Okay. Game console. Computer. Gaming screen. Jeg tænker, at så laver noget Mario. Altså sådan, at vi laver et Mario-spil. Mario-spil, som skal være med en så skal vi også en zombie, og vi skal have hvor er det? Jeg har lige set en, kylling. Vi skal spawne en kylling. Helt ærligt. Diverse verden er divers. Okay. Lad os bare bygge et fjern. Som bare står. Og så har de bare lige noget bagved. Sådan her. Sådan fjernsyn, så kan vi kalde det. Jeg håber, at vi vinder ved den her spilkonsol, som vi er i gang med at lave. Sådan en slags computer. Sådan en slags computer. Sådan en slags computer. Fjernsyn. Et slags computerfjernsyn. Det var det, jeg lavede. Det var lige præcis det, jeg lavede. Options. Look at me, Mario. Så laver vi en computer her, og så laver vi her, og så burde vi. Nej. Vi skal. Look at me, det er Mario. Look at me, det er Mario. Jeg skal komme med det. Ej, jeg har glemt.
næsten 100. Det kan være, at vi bare dem ikke lov. Nej, det bliver vi ikke. Vi når det ikke. Vi når det ikke. Vi når det ikke. Nå, det er PlayStation. PlayStation. Så PlayStation er lige det bedste. Okay. Hvad bliver det næste måned? Okay. Den er god. Så. Sådan og Black Duck Pro. I'm a Black Duck Pro. Okay. How about no? Den giver ikke stemme på. PlayStation 3. Legendary. Hvad det har John okay, hvad det har, det er desværre Rasse det er en kreativ gut. Den her, den er også god. Det var alle PlayStation. Kom bare til Steam. Nej. Kom. Computer. What the? Der stikker ind til en glad smiley. Eller hvad det er. Hold plads! Og så det sidste vi skal lave, det er inde på det TNT Games. Og så synes jeg, at vi skal spille det første, som jeg ikke spillede sidste gang. Det hedder Wizards. Okay, vi tager, og så skal vi gå rød. Og vi vil blå. Nej, rød. Så vi nåede det. Ja, nu kan jeg se mange.
den til hed Daniel du. Nice now. Okay. Men det var alt, jeg fandt for i dag. Så ja, farvel.